Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg spille Fortnite. All night, Oliver Lee. Og i dag der spiller vi med Storm også. Der er Storm med her. Det er ham her. Ja. Det er Storm der er der. I kan også høre ham. Spilling on your rings. Måske er lyden lidt dårlig. Det må lige undskylde. Det er fordi min mikrofon den virker ikke lige. Så det er sådan lidt ærgerligt. Men vi starter med at spille sådan noget Go Zone Wars her. Prøv lige hvad vi står. Hvad? Hvordan danser man? Hold lige kæft. Babela Fabiola. Slim Shady. Det er Slim Chat der. Så kører bussen der. Get the gritty. Du er ikke kommet ind endnu. Nej. Hvorfor ikke tror du ready? Kylling, mand. Storm han er ret dum lige nu. Nej, jeg er ikke klog. Nej, du er sej, mand. Nej. Vi sætter den bare stop. Vi sætter den bare til at man skal godt og se det her. Det giver mening. Jeg kommer ikke ind. Du har jo også en lort til. Ja, du mener det. Ellers står vi spille lige en runde uden dig her. Jeg ikke gå ind i. Nej, jeg har ikke lort internet. Hallo, jeg har 60 FPS nu. Du ser og kigger på ham der. Jeg skal have det her våben der her, mand. Jeg fik det. Det er sådan det her det er min yndlingsvåben i hele spillet, fordi jeg dræber alle sammen med det. Den er sgu da ikke dårlig, den der mand. Den Mythic, mand. Hallo, hvor? Prøv at se. Den der, den giver 10.000 ekstra. Jesus Christ, hvor er det der? Ja. Jeg drikker lige noget saft, ven. Den er rigtig lækker. Og ham der, han laver alt muligt. Jeg kan sgu da ikke 90's. Han kan ikke finde ud af crack 90's om der. Shit, det er sikkert controller player. Jeg edder ham ned. Hvordan er det? Det er sikkert ikke. Hallo, jeg er endnu mere nu, altså. Hallo, det er fordi det er min Nintendo, ikke? Der er ingen, der kan finde ud af at spille på Nintendo på de her dage. Ja. Det skulle da være fedt, hvis man kan spille. Det er fedt at lade den Fortnite.
Det var min teammate, og ham i bussen, der lige dræbte ham. Det er sgu da sådan en drumgun. Bare lige hvis I undrer jer over, hvorfor jeg har Peter Griffin, så er det fordi, jeg har købt mig i level. Du skal ikke sige på mig, jeg skal bare lige... De skal bare jernvaske. Men I skal tænke over, hvorfor jeg er i level 178. Jeg har også købt mig op i level. Jeg har også købt. Det er bare lige sådan, så tror jeg, at man må få grin. Ja, men jeg har også... Ti stille, mand, nu. De må ikke høre alt, hvad vi siger. Kan de godt høre det? Jeg tror godt, de kan høre det. Jeg tror ikke godt, det hører det. Altså, hvad laver ham her Ninja Turtle-manden der? Han har jo sådan nogle virtual reality-briller på, altså. Nej, hvis man mangler 25 HP, så skal man drikke sin juice. Træk nu din saftevand med en. Nu dør han. Nu dør ham der med virtual reality-drengen, fordi han ikke drikker sin saftevand. VR-brillemanden, han skal drikke sin saftevand. Se, jeg sagde, nu skal han godt nok drikke sin saftevand. 25. Ej, hvorfor vandt ham der merch? Han var jo syg lort, altså. Han drikker jo ikke sin juice. Ja. Det er mærkeligt. Hvorfor har jeg taget juice, når han kan drikke det? Ja, Går vi ind i den sorte? det er en virkelig en. Går vi ind i den sorte, eller ej? Vi går ind i... Nu er Storm med. Før der var Storming med. Han havde sådan en gammeldags Wii. Vi går ind i den her røde her. Storm, husk at claim den her ægte. Hallo, jeg har købt alle de der seje danse til min, hvad hedder det nu, Nintendo, og ikke min computer. For helvede, lige om det, jeg har det gjort, så vi mistede. Ja, jeg er meget dum. Ja, jeg er meget rig. Men du bygger. Shit, du er lort. Hvordan? Det ved jeg, kan du finde ud af, hvordan man ældre? Øj, Jesus Christ, han var lige ved at gøre et eller andet, så jeg ved. For my friends. Altså, jeg er sådan en rigtig baby boy her. Jeg har min Peter Griffin helikopter. Jeg skulle da ikke ændre i nogle settings, mand. Kan du lave 90's? Ja, se det er min 90's. Hallo, jeg kigger bare lige. Er det dig, der flyver? Jeg ramte et eller andet 30 i luften. Hallo, der var en i luften, der blev usynlig. Ham der er der sådan en ulækker rotte på. Jeg ramte lige. Ham der er syg lort, mand. Ej, jeg kan ikke få min saftevand. Jeg kan ikke få mere saftevand.
ham der er dårlig. Nej, nu skal jeg Nej, hvad sker der? Der kommer alt muligt. Hvad er det? Du løber. Kan du så ikke bare ødelægge det? Eller jeg vil ikke engang. Nu bygger jeg en hule her med alt det her med. For helvede! Jeg vil... Hallo, kan du ikke bare smadre væk, så? Stop med dig, kom herind. Kom herind, han cracker. Han er god, ham der cracker 90's. Hvad er crack 90's, ikke? Ja, hvad? Altså, jeg har ikke spillet særlig meget. Derfor har jeg købt mig i livet. Min mor siger, at jeg er super god. Jeg har også prøvet at spille med hende. Jeg får ikke spille mod den. Altså, hvis I ikke vidste det, så er det mig, der er med i World Cup. Jeg er ham der King. Tak. Har I ikke hørt om ham der King? Han var sygt god. Han var lige over ved at vinde over Bue. Det er mig. Nej, han var ikke god. Han var... Og nu skal jeg pas på, at ellers kommer de og dræber dig. Nej. Hej. Let me out, bro. Eller bullshit. Let me out, bro. Let me out. Hvor er de henne? Shit! Stop de der. Stop. De er hernede. Jeg er jo sygt god. Men vi laver altså lige en livestream. Nu streamer vi lige. Hallo, men husk alle sammen like og subscribe. Det betyder nemlig, når vi hitter 50.000, så laver vi livestream. Og jeg laver en special tak for, at I har hjulpet mig. Nej, vi laver en livestream. Vi har en challenge. Vores livestream, den var... Lad os sige... den var... den skal vare hele vores dag. Det bliver en fredag, så når vi er sent op, ikke? Fordi ellers så siger mor, man skal gå i seng. Ellers så skal man skal sgu da ikke i skole om fredagen. Er du dum, eller hvad? Det skal man. Nej. Nå, jo, men så når vi kommer til helvede. Nå, ja, det skal... Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Det bliver en lørdag. Vi skal nå at hætte det. Og det skal vi også gøre. I bliver nødt til at hjælpe mig, ikke ham. Han er lige meget. Ja, bare hjælp mig, fordi det er mig, der skal livestream. I må også gerne gå ind og subscribe til Siv Vassivik. Bare skriv Siv Vassivik, så bud. Ja.
Hallo, jeg går faktisk i 5. Det gør jeg faktisk også. Ja, du går i min parallelklasse. Det er fandme irriterende. Jeg hader vores idrætslærer. Jeg blev snipet! Prøv. Ja. Stop, hjælp! Stop! Kom her! Hjælp mig, inden den der storm, den kommer. Det er lige meget, bare helt mig. Det er lige meget med den der skidestorm. Jeg bevæger mig. Yeah! Der er nogen dernede, mand! De kommer nu! Den sniper! Han fik min sløpper. Jeg tror, vi ligger på nummer 1. Ham der, han har sådan en rund maskine gun. Prøv at se ham der skål, den blinker af helvede til. Ej, Storm, du må lige holde det. Den der ham der skål, den var usynlig. Stop, der var en, der sigtede på dig. Hallo, dig, der sniper ham. Ham her, jeg kigger på. Han er deroppe. Han har kun sådan en... Ja, det er ham der. Det er ham der, ja. Prøv at se, Storm, han står derovre på den anden side der. Storm, det er ham der. Nu kigger vi på Storm her. Nå, okay. Storm, du er inde i stormen. Ej, jeg ser på ham der virtual reality, boy. Jeg tror, der er mange snipers. Pas på! Storm, hvorfor har du ikke taget nogle samlevenner? Storm, du dør nu! Kom så dræb ham, han er meget lue, ham der, tror jeg. Du har aldrig hørt en reality, boy. Jeg er blevet på. Hvor er han? Han er happy. Hedder han Be Happy? Det er ikke Devil's Killers. Nej, det er ikke Be Happy. Jo, det er Be Happy. Nej, det er ikke Be Happy, det er ham der. Nej, det her, det er Be Happy. Han er... Man kan... Hvad er dobbeltpunkt? Nej, jeg ved ikke. En SMG som shotgun. Ja, det har jeg sgu aldrig hørt om. Jeg har kun hørt om de der autoguns der. Ja, han kender godt den der rullemaskine der og var i gamle dage. Den der rullegun. Hvad fanden, jeg spillede sgu der ikke i de der gamle dage. Jeg startede også. Hallo, jeg... Og den skole er her, han startede for 2 år siden. Nej, jeg startede sgu da, der var den der gylpegun der. Gylpegun? Ja. Nå, ja, den. Kan du ikke huske den der gylpe... Nå, det der... Man kunne også lave sammen til sådan nogle slimklæder. Nå, der hvor der også var det der, den der gun, der skød med babylort. Ja. Den der med orange babylort. Ja, den der gylpegun, altså. Nej, jeg kan ikke løbe. Sådan. Look around, stay low, make sure they don't see.
Og efter den her runde, så tror jeg, vi slutter. Jo, vi er Hallo, jeg tror ikke, vi er kort, altså, eller nej, jeg tror ikke, så skal jeg ind og downloade alle mulige lort, for at mine videoer, de kan være sådan en halv time lang. De kan kun være 22 minutter lang. Ja. Kan de altså. Det er derfor. Jeg tror, min computer crasher, hvis jeg laver en længere video. Og der er en i luften. Hallo, jeg vil have den der ting der, den giver sådan 10.000 XP. Det er sygt meget. Wasabi, wasabi, wasabi. What? Du cracker over mange. Der er 90's der. Hallo, hvordan har du lavet alt det der? Hey, I skal lige se det der. Prøv at se det der, der lavet. Prøv at se det der. Hvordan kan det der? Hvordan kan det der? Sindssygt. Wasabi, wasabi. Hallo. Hvis I undrer jer over, hvorfor jeg er så god til at edit, ikke? Så er det bare fordi vi... Okay, kom. Jeg kan ikke. Hallo, hvis I tænker over, hvorfor jeg er så god til at edit, så er det faktisk fordi, at jeg har... ja, det eneste, jeg har lært, det er edit. Det er det eneste, jeg har prøvet at lære. Det er fordi, jeg synes, det ser så sejt ud. Vil I se? Jeg kan lave sådan noget. Hjælp. Er det nogensinde? Kan du edit? Du spiser lige saftevand. Hallo, hvorfor tager du ikke dem for Helle? Nej! Det gør du hjælp dig! Hjælp for helvede! It was a good day, just waking up in the morning, gotta thank God. Farvel, guys. Ja. Yeah. Farvel. Det må være tid til at slukke. Jeg tror bedstemor siger, at vi skal i seng nu. Ja, bedstemor siger, at vi skal i seng. Jamen godnat. Farvel alle sammen. Vi ses i næste video. Hej. Hej, slut færdig.